Hej. Jeg har fået besøg af Hans Christian Tolander. Hvis du ikke kender ham, så bør du kigge på ham. Hans Christian, han laver Amazon, kan man virkelig godt sige, i alle mulige afskygninger. Du laver nogle kurser, og du har nogle forskellige virksomheder på Amazon, eller nogle produkter på Amazon. Yes. Og det kunne jeg godt tænke mig at snakke lidt mere om, fordi at det her med at købe og sælge ting, som på den måde du kom i gang på, det tror jeg, det har jeg også lavet en video om tidligere, det tror jeg er sindssygt vigtigt at prøve. Hvis man er sådan lidt interesseret i det her med at starte op som selvstændig eller være iværksætter, tror jeg, der er rigtig meget at lære af at prøve at købe og sælge brugte ting i virkeligheden. Og det er blevet så dejligt hurtigt eller sådan simpelt at komme i gang med, nu hvor Amazon ligesom er kommet lidt mere på banen med deres FBA-service og app, som Hans Christian kan fortælle os meget mere om. Men først og fremmest vil jeg lige, bare lige så folk de sådan kan få et billede af, hvor du er henne og hvem du er. Sådan, hvis du lige kunne fortælle, sådan, hvordan kom du i gang med hele det her Amazon-game, og hvorfor? Ja, altså til at starte med, så var det fuldstændig faktisk, jeg var helt uvidende på hele den her verden, som der er. Det var faktisk sådan, så jeg havde, som vi alle sammen nok har, nogle ting hjemme hos mine forældre, som jeg ikke havde fået banen dengang, jeg flyttede hjemmefra. Ja. Gammel legetøj og du ved, alt det der man har, ikke? Og så var det sådan, så at en dag så manglede jeg så nogle penge. Jeg tror faktisk, det var til noget ferie. Ja. Og så var det sådan, så at jeg tænkte, der må sgu da være noget derhjemme, nogle penge at hente. Så derfor så smuttede jeg hjem til de gamle, og så kiggede jeg, og så fandt jeg faktisk noget, som i hvert fald de fleste fyre nok kan genkende, en Game Boy. Yes. En gammel spillekonsol, og den er jo blevet rigtig retro vintage nu, så jeg tænkte, den må man kunne sælge for i hvert fald et par hundrede måske. Hvad jeg så ikke vidste, det var, at det var meget forskelligt, hvad de er værd og sådan noget. Men det er jo så en anden ting. Men det var sådan så, at jeg undersøgte, hvad man kunne få den på Den Blå Avis, og der tog jeg mig selv i røven der, og så jeg solgte den for billigt, men den blev solgt. Og så var det sådan, så jeg faktisk undersøgte, om jeg kunne ellers sælge, og er der måske nogle andre steder end bare Den Blå Avis, jeg kunne sælge? Ja. Så jeg begyndte allerede der at tænke, om Den Blå Avis, det må være begrænset af, vi bor i hele Danmark. Mm. Så derfor så tænkte jeg med det samme på eBay, som nok de fleste vil nok også gøre. Og der legede jeg lidt med det og sådan nogle ting. Og så læste jeg lidt på, hvad for nogle taktikker skal man bruge for at sælge på eBay med billeder og produkttitler og sådan nogle ting. Så fandt jeg så ud af, at der var rigtig mange, der talte om Amazon i det her miljø. Ja. Og når jeg siger miljø, så er det jo selvfølgelig ikke andre danskere. Det var jo amerikanere og briter og nogle også andre steder i Europa. Og der var det sådan så, at de fleste nævnte Amazon. Og jeg havde den indforståelse, at Amazon, det var dem, der solgte varerne. Ja. At man ikke kunne være third-party-sælger, altså tredje-party-sælger på Amazon. Men det kunne man så, og jeg begyndte at undersøge det og fandt ud af, at Amazon er jo faktisk verdens største forbrugerplatform. Ja. Så det er altså det med allermest trafik, så jeg tænkte, okay, der skal jeg måske prøve at se, om jeg kan sælge min vare. Så læste jeg på det, og fandt ud af, at de har en service, der hedder FBA, som du så nævnte. Og det betyder bare fulfillment by Amazon, og det betyder, at Amazon står for alt logistik og ordrehåndtering osv. Så lad os sige, at jeg har købt den her Game Boy på et loppemarked for eksempel, så kunne jeg sende den ind til Amazons varehus, og så vil de stå for at opbevare den for mig. Mm-hmm. Så det er nummer et, så vil de så stå for ordrehåndteringen, når der så kom en ordre, så vil de sende den ud til kunden. Nummer tre, så vil de så også stå for al kommunikation med en returnering, eller hvad nu end det kunne være, noget supporting. Og så vil de så selvfølgelig også stå for at udbetale mig pengene eller sådan noget. Ikke? Ja. Så egentlig så var mit arbejde bare at source, altså at skaffe produkterne. Så der så jeg med det samme, okay, her er der i hvert fald meget arbejde at hente. Ja. Så det var meget naturligt, ja, så tænkte jeg, at det var en god idé. Så der begyndte jeg at rende rundt på krammermarkedet og loppemarkedet og genbrugsbutikker. Og jeg brugte den her Amazon app, som man har, hvis man er sælger. Så kan man downloade en app, og så kan man også rende rundt og scanne varer med. Så kan du skal bare holde kameraet foran en vare. Bedst hvis den er i uåbnet emballage, kan du sende stregkoden også, og så vil den finde varen på Amazon og vise, så hyppigt sælger den, det kan du få for den, og efter Amazon har taget deres cut, så får du det her ud. Så kunne jeg bare gå der og se, jeg kunne også rende rundt i Bilka og Elgiganten og sådan nogle ting, og så bare sige, okay, den her vare på restsalg, nå, den koster 10 kroner her, jeg kan sælge for 200 på Amazon. Så tænkte jeg, okay, jamen det gør jeg da bare på skala. Ja. Så begyndte jeg bare at rende rundt på loppemarkedet, weekenderne i Bilka og Elgiganten i hverdagen og så videre. Og så var det, at det begyndte faktisk at tage så meget fart, at
og man får mere og mere viden med, hvad nogle ting sælger, og på det tidspunkt, der jeg havde været en rigtig nørd, da jeg var mindre, så jeg vidste sådan videospil, hvad for nogle var meget værd, ikke? Så det kan godt være, at man herhjemme på Lokmarked kunne få et gammelt Mario-spil til en 10'er, men på Amazon, fordi det var mange flere mennesker, man kunne udbyde det til, så samlere og sådan noget, så havde det en naturligt langt højere værdi, fordi det var markedsværdien faktisk så, ikke? Ja. På Lokmarked var det bare lige, hvad den her dame vidste om det her spil, jo, ikke? Ja. Så det var en 10'er, og så solgte jeg det så 400 kroner på Amazon for eksempel, ikke? Så det var ligesom, der tog det ene det andet, og så jeg var der en dag på Lokmarked, jeg fandt en det var altså tre kasser med PlayStation 1-spil, købte dem for 300 kroner og solgte dem alle sammen for 16.000. Og det var så tog det ene det andet, og jeg begyndte at forhandle nogle restpartier og sådan noget, og blev kontaktet af Børsen og BT, som så skrev to artikler om mig, og så kom der en naturlig interesse for andre, for de tænkte, hvad er det, du laver? Ja. Og så lavede jeg så den der YouTube-kanal, som jeg har, hvor jeg fortæller om det, men også de her kursus, som viser andre, hvordan de kan komme i gang med det samme. Super fedt. Det var ligesom historien. Ja, og det er her, du er i dag. Ja, det her er i dag. Og udbyder. Og i dag, der lever du af det, ikke? Ja. Fuldtid. Ja. Fantastisk. Det, jeg godt kunne tænke mig at høre lidt om, det er sådan, hvad du føler, du har lært i hele den her rejse. Ikke bare om Amazon, men ligesom meget om det her med at købe og sælge ting. For det er jo i virkeligheden hele øvelsen, når man laver en virksomhed, eller gerne vil være iværksætter, det er, at du køber et eller andet. Ja. Og så sælger du det videre i princippet og laver en profit på det. Ja. Og det er jo nærmest den mest rendyrkede måde at gøre det på, det her med at gå ned og købe et eller andet af nogen, og så sælge det videre selv. Hvad synes du, sådan, hvis du skulle nævne nogle sådan helt klare ting, hvor du føler, det har jeg virkelig lært, og det har jeg kunne bruge rigtig meget senere. Ja. Hvad skulle det så være? Jeg synes, den faktisk mest, også den effekt, som jeg har kunnet mærke personligt, det har været bare generelt sans for forretning. Mm. Så det her, som du nævner med at købe en vare et sted og lave en profit ved at finde en salgskanal et andet sted, hvor du så mener, at du på en eller anden måde kan tilføre noget værdi imellem, som gør, at du kan skabe en profit. Mm. Det er en rigtig, rigtig vigtig erfaring at få, nærmest lige meget hvilken vej du går med forretning, fordi det er jo oftest det, hvis det i hvert fald man sælger et fysisk produkt eller et digitalt produkt, at man har en eller anden udgift up front, og man så tilfører noget værdi, og så sælger det dyrere. Og der er alene bare det at købe og sælge videre på et så lille plan, føler jeg faktisk, at det har givet en sans for, jamen, hvad er det, som der går ind i den her værditilskabelse og sådan nogle ting, og salgskanaler, og hvilken indflydelse har det, hvor end man vælger at distribuere sine produkter og sådan nogle ting. Så det kan godt være, at man, når man hører det, at det lyder sådan meget basalt, men man lærer faktisk nogle rigtig brugbare egenskaber. Ja, som for eksempel det der med at finde ud af, hvad kan sælges, ikke? Altså, det er jo i virkeligheden en markedsanalyse, som du alligevel skal til at lave, hvis du skal starte en eller anden virksomhed, finde ud af, hvad vil folk gerne købe, og til hvilke priser, og er det muligt at skabe en profit i forhold til, hvad det koster at skaffe og sådan noget. Ja. Men i virkeligheden synes jeg også, fordi noget af det, som jeg, nu har jeg gjort det et par gange, og jeg har gjort det fuldstændig for at lære mig selv at blive bedre til at forhandle, fordi det var noget, jeg kunne mærke, at det havde jeg lidt sådan, svært ved, og så tænkte jeg, at jeg må øve mig på det på en eller anden måde, uden at det sådan går ud over min forretning. Ja. Så hvordan kan jeg sådan uden for Saxis regi øve mig? Og det kunne jeg så gøre ved for eksempel at tage på krammermarkedet sammen med min kæreste, og så gå ned og finde forskellige ting, som jeg sådan nogenlunde vidste ville kunne sælge, sådan noget Royal Copenhagen og sådan ting, og så bare prøve at prutte folk så langt ned, jeg overhovedet kunne i pris, og se, hvor går grænsen, ligesom, hvornår bliver de sure, og sådan, hvordan skal jeg snakke til dem og sådan noget. Har du noget sådan der, som du føler, at du har lært og sådan måske kan give videre, hvis der sidder nogen derude, som kunne tænke sig at lege med det? Det, som jeg synes, det er ret, fordi det er også det, som du sagde, altså at vide, hvad der sælger og til hvilke priser. Det kan være, når man siger det sådan, så lyder det ikke så vildt og fancy, men det er jo markedsanalyse, som du siger. Altså hvis man sådan analytisk skulle se på det. Men det her med at tale med mennesker og kommunikere og sådan noget, der lærer man sig også nogle rigtig brugbare ting. Noget af det, som jeg erfarede, det var, at jeg faktisk kunne se allerede på forhånd, inden jeg talte med en person, og der kunne jeg nærmest forudse, hvordan det ville forløbe sig. Ja. Og det er jo det her med at lære mennesker at kende, og det er jo en rigtig brugbar ting. Så jeg vidste, at hvis det for eksempel var en ældre herre, som stod med sine ting, så havde han måske en tilbøjelighed til at tænke mere
på dem her, så han tænkte, hvad han har givet for dem i sin tid, for eksempel. Hvorimod måske en kvinde havde mere tænkt, hun bare skulle have det væk fra loftet, for eksempel. Ja. Som, det var også det her med, at man lærer lidt, altså man lærer mennesker at kende, men også at kommunikere. Ja. Så den måde, jeg erfarede jo også, at jeg skulle sige ting på en bestemt måde, hvis jeg skulle opnå det, jeg ville have. Mm-hmm. Så jeg skulle virke rigtig smilende og positiv, hvis det var, at jeg ville have en god pris. Ikke? Men hvis jeg kommer og sagde, kan jeg ikke få den der for 10 kroner, så ville de måske blive fornærmet. Eller... Så det er det her også med kommunikation, som virkelig også styrkede, synes jeg i hvert fald, den måde, som jeg kommunikerer med folk på. Har nu råd til, hvis nu der er nogen, der skal ud og gøre det her for første gang, de går ind nu og kigger på nogle af dine YouTube-videoer, og så finder de ud af, hvordan de kommer i gang med det her Amazon noget, og så skal de ellers bare afsted på loppemarkedet på deres allerførste tur. Er der noget, har du et råd til sådan en, der står for sit første loppemarked? Ja, og nu, jeg vil gerne gøre tipsene sådan, så de også kan bruges til andre steder. Så, ja. Altså for eksempel Amazon vil nummer et være at få en Amazon-app, for eksempel. Ja. Men det her kan man bruge til, hvor du skal sælge varerne. Det er bare det strategi for at gå på loppemarkedet. Det allerbedste tip, som jeg har erfaret, det er først og fremmest ikke at virke alt for desperat og ivrig. Ja. Så I kunne nok forestille jer, når det er, man kommer et sted hen og siger, jeg må bare eje den her gamle Action Man, så tænker de, okay, den koster 200 kroner, fordi går den, så går den. Ikke? Jo. Men i stedet for at være sådan lidt, jeg kigger lige lidt på den og spørger, hvad skal du have for den her? Og så hvis det er, personen siger nærmest lige meget, hvad de siger, så okay, ligger den lige lidt tilbage i rådet med nogle andre ting. Mm-hmm. Eller kommer siger måske, okay, og så kommer tilbage senere, og så giver måske et lavt bud. Ja. Det kan godt være, så kan man så sige med moral og sådan noget. Altså, hvis man køber det, fordi man ved, at man kan lave en profit på det, men altså personen får siger jo god til det, men det er jo ikke fordi, at man snyder dem på den måde. De bestemmer også selv, om de siger ja eller nej. Præcis. Men det er jo tip nummer et, det er ikke at virke for ivrig. Tip nummer to, det er at have kontanter. Ja. Og det er lidt et sjovt tip, fordi det er faktisk meget sådan herop i forhold til, når det er, at du for eksempel siger, jeg vil gerne købe den her, tager du mobile pay, så er det allerede der en barriere for, om de siger ja eller nej. Men hvis du står med 50'eren i hånden, sandsynligheden for de kan se penge, at de skal bare lige gøre sådan her. Ja. Der går ret meget forskel, og man kan mærke, at det er fordi folk de får den her, altså det er convenient, det er hurtigt, ikke? Og det kan de godt lide. Mm. Og så den sidste ting, det vil jeg sige, det er, hvis det er, at man går ud, og man ikke har noget form for research inden, så baser dine handlinger på nuværende eller egen viden. Så nu for eksempel så nævnte du det her. Er vi på Nørrebro, så der er tit politi. Ja, men så er det sådan, så normalt så baserer man de her beslutninger på så egen viden, og det er det, jeg synes, man kan gøre, hvis ikke man har lavet research. Så nu sagde du det her med Royal Copenhagen. Ja. Jeg vil ikke ane, hvad jeg skulle købe den for, Royal Copenhagen skål, for at lave en profit på det. Nej. Og der synes der er det en fejl at lave research i marken. Ja. Det vil sige, når du er ude, der i stedet for vil jeg sige, at du skulle enten lave research hjemmefra, så du så til næste gang vidste Royal Copenhagen, den her skål, den her model, den kan jeg købe for det her, og så lave en profit på det her. Ja. Så jeg ved, hvad markedsværdien er, så jeg ved, hvad jeg skal gå efter for at få så meget avance. Ja. Men hvis det er, nu nævnte jeg selv, at jeg har været nørd, så vidste jeg jo, at det her spil, det er en bestemt serie, som er meget værd for samlere, og derfor havde jeg allerede et grundlag for nogle beslutninger der. Ja. Så ikke at jeg gik og gættede, fordi at det kan godt være, at du får dig nogle erfaringer, men det er så nogle måske øve erfaringer. Ja. Så det er der ret vigtigt. Der kan være mange interesser, man kan hive fat i der, ikke? Altså, hvor det, der kan være noget, du kan sælge Pokémon-kort og Magic-kort og alle mulige Warhammer-figurer og alle mulige. Altså det, og der er det ikke, det, og man bliver overrasket over, hvad for nogle ting, man kan tjene penge på. Ja. Jeg har en, som der skriver til mig ofte, at hans niche, han er en lidt ældre herre, hans niche, det er vintage elektronik. Ja. Og sådan nogen som os, også fordi vi er lige så gamle her, men vi tænker ikke, at der er sådan umiddelbart, uden man laver research, rigtig mange penge i gamle elektronik. Nej. Men det er der. Altså der er samlere nærmest inden for hvad som helst. Ja. Og det tilsvarende kunne være med, hvis du var en, det ville nok typisk være en kvinde, en mor eller et eller andet, så vidste du måske, at det her mærke af babysko
det er rigtig dyrt. Ja. Og så står der en mand med en båd, og moren er ikke lige med, og han sælger dem for 10 kroner, og du kan sælge dem brugt for 400. Ikke? Altså det er det her med, hvad ved man meget om, viden er fuldstændig der, hvor du laver din profit. Ja. Det er fuldstændig, det er helt din magt. Ja. Det er, hvor klog du er på mulighederne, fordi ja. Jeg kunne gå igennem et loppemarked, selvom jeg har erfaren med det nu, og så har jeg mistet 1000 deals. Ja. Det er det, der er det vilde. Det handler bare om, hvordan man prepper, hvordan man gør sig klar hjemmefra. Ja. Det er også, og det er egentlig også derfor, jeg så gerne vil snakke med om det her. Det er fordi, det er to ting. Nu nævner du selv det med viden, og det er fuldstændig rigtigt. Den ting, og så det her med at forhandle, er noget, som virkelig har hjulpet mig i vores forretning til at lave en bedre forretning ud af det, end vi havde. Det her med at vide, hvad er ting værd, og hvad kan sælges, og hvad, fordi nogle gange får vi nogle ting ind på Saxis, hvor sælgeren ikke ved, hvad det kan sælges for. Ja. For de sidder jo ikke og sælger det her til hverdag. Mm. Men det gør vi, så vi har set en masse ting komme igennem, og ved sådan nogenlunde, hvad kan tingene sælges for, hvad vil folk gerne købe, hvad er der meget salg i, og sådan noget. Så der kom nogen ind med noget, som er prissat alt for lavt, og så kan vi sige til dem, jamen du kan faktisk få dobbelt så meget for det her, du burde sætte din pris sådan her i stedet for, og så prøve at gå ud med det, og så lykkes de også med det, og for det første er jeg super glad, og alle har tjent flere penge på det, end de ellers ville have gjort, og den anden ting er det her med at lære at bede om rabat, eller forhandle med folk, eller prøve om prisen, at hver gang jeg køber noget nogen steder, så prøver jeg at få en lavere pris, eller lave en eller anden handel på en eller anden måde, byttehandel, et eller andet, siger, kan vi gøre en tjeneste for hinanden, eller kan vi ikke finde ud af et eller andet? Ja. Og det er altså der, hvor meget profitten bliver skabt, meget det overskud, du står tilbage med sidst på året, bliver skabt i de der små deals, du laver rundt omkring, de der små ting, du lige ser. Så det er det, jeg tror, at folk, som måske er interesseret i at starte forretning, de vil kunne få ud af, det er først at se din video, men også bare at høre det her. Så super interessant. Det er sjovt, fordi du nu nævnte også det, altså nu nævnte du det her med, når man så køber varen, det er der, man faktisk laver sin profit, så der er der faktisk et ordsprog inden for, når det er, man sælger det, der hedder wholesale. Ja. Altså det, når man for eksempel sælger Sony videre, køber det fra en producent eller forhandler, hvad nu end, hvor man får det fra. Ja. Det er det her med, at man laver sin profit, så købet ikke på salget. Så når du køber varen. Og det her med, når det er, at man så skulle forhandle på loppemarkedet, der lærer man præcis jo også det her med at sætte sig i den anden persons sted. Ja. Fordi det, der er det allervigtigste, det er, at du kan forstå, hvorfor den anden siger nej, og så måske prøve at fiske frem, hvad skal der til, for han siger ja. Ja. Så det er det her med, kan du skabe værdi, ligesom du nævnte med Saxis, med så kunne I skabe værdi på hans viden. Ja, ja. Det med, at så var det mere værd. Så kan du skabe værdi på en anden måde ved tilfældigvis, at det kunne være alt fra lige om, så ved du, han har noget fiskegrej, og så står du og taler om fiskeri med ham. Så har han lige, synes han, det var hyggeligt, så siger han, vil du være, du får det til 10 kroner alligevel. Ja. Det kunne være, at du havde en producent, hvor du skulle have nogle bedre indkøbspriser, når man så ved du, han kan lide at tale om golf, så taler du om golf, vi får et bedre forhold, du får bedre priser. Mm-hmm. Tingene hænger altså meget mere menneskeligt sammen, end man tror. Ja. Meget mere. Helt enkelt. Folk, de kan godt lide, at have gode forhold med hinanden og sådan noget, og alt er ikke bare rent business altid. Nej. Så sådan nogle der værdier, de er rigtig meget værd. Helt enig. Jamen, her til sidst, Christian, hvor kan folk finde dig, hvis nu at de sidder og er skide interesseret i at komme i gang med det her, hvor skal de så starte henne hos dig, for du har en masse forskellige ting. Men hvis det nu er det her FBA, og de gerne vil ud med en app på loppemarkedet og sådan noget, hvor skal de så finde dig henne? Jeg har min YouTube-kanal, og på YouTube-kanalen, der viser jeg primært sådan, jamen, mit eget forløb, hvad jeg går og laver, men også tips og tricks for, hvordan man kan komme i gang. Jeg har fx en serie, hvor jeg går fra 100 kroner til 10.000 kroner i profit, hvor det så er de her kun 100 kroner, der skal vokse. Mm. Hvor man så også måske kan se nogle af de ting, jeg har i mente, når det er, jeg har taget beslutninger og sådan noget. Men jeg er også ellers på Instagram, og der hedder jeg HC Tholander, Tholander, og på Facebook har jeg en side, Hans Christian Tholander. Vi skal nok lægge nogle links hernede, et eller andet sted. Så kig endelig på det, og så kom i gang ud og krejle, hvis du er interesseret i værksætteri. Også selvom du måske har en forretning, tror jeg, at du kan få meget ud af at prøve det af. Det føler jeg i hvert fald selv, at jeg har fået, og det kan man også se på sådan en som Christian. Han har i hvert fald fået skabt sig en karriere, som buller derudaf på det. Så kig på det, og giv en gas, og så ses vi derude. Hej.